Der er kun ét greb i padel. Når du kan det, vil du være i stand til at kunne slå alle slag. Så følg godt med her og lær, hvordan man holder helt rigtigt på battet. Jeg hedder Tore, jeg er padeltræner og spiller på det danske padellandshold. Når du skal lære at holde rigtigt på battet, så er der to ting, du skal være opmærksom på. Først og fremmest så skal du være opmærksom på, hvad for en vinkel battet har, når du holder på det. Og dernæst så skal du være opmærksom på, hvad du gør med dine fingre. I forhold til vinklen, så skal du forestille dig, at du holder en hammer, hvor du slår sømmet i med kanten af battet. Det vil sige ikke med fronten af battet, men med kanten af battet. I forhold til, hvad du gør med dine fingre, så skal du forestille dig, at du holder en pistol, hvor du er klar til at trykke på aftrækkeren med dine pegefinger, sådan her. Hvis du husker på de her to ting, så vil du have meget nemmere ved at lære dine slag helt korrekt.